Må jeg ikke hellere lige bestemme, hvad vi skal lave? Velkommen til Matematikken og jeg. Mit navn er Svend. Jeg vil gerne fortælle lidt om mig og mit forhold til matematikken. Hej, jeg hedder Svend. Jeg kan godt lide matematik. Jeg vil gerne fortælle lidt om mit forhold til matematikken. Det her, det er Emma. Hun skal skrive nogle problemer for jer. Sig hej til Emma. Hej, Anna! Nej, her har vi så et af mine yndlingsproblemer. Ja, det er rigtigt. Det er en ligning. Godt set. Nu vil Emma sige noget om, hvordan man laver ligninger. Ja, jeg skal til at lave ligninger. Det er ikke så svært igen, for den kan man regne ud. At 2 gange 2, det er jo lige med 4, det ved enhver skutter. Ikke også? Og det er svaret. Her kan I se, at matematik det er spændende og burde være en folkesport. Matematik det er lige noget for os her på Rødhøj. Se, det er Karoline. Sig hej til kameraet, Karoline. Hej, kamera. Karoline, hun har en påstand her. Hun vil sige, at Emmas regnestykke er forkert. Karoline, hvad er det så, der er forkert ved Emmas regnestykke? Kan du forklare? Emma, hun havde sagt, at 2 gange 2 lige med 4, det var resultatet. Det er også meget rigtigt, er det ikke? Altså 2 gange 2, det er 4. Det troede du. Det troede du. Nej. X er lige med. 2 er lige med resultatet. Det er endnu et argument for, hvorfor matematik er så interessant. Det er, at man kan være uenig, og man ved aldrig, hvad svaret er. Det er derfor, jeg godt kan lide matematik. Tak for det. Tak for, at I gav lyt, hvis man kan sige det sådan.